Yes, hello! Mit navn det er Morten, og det her det er min nye YouTube-kanal. I dag der kommer jeg til at fortælle historien om, hvordan jeg blev digital nomade, hvordan jeg driver en virksomhed på tværs af hele verden, og hvordan vi gør det, mens vi rykker os fra land til land. Så like gerne videoen her og abonner på kanalen. Det vil jeg blive meget glad for. Lad mig fortælle en lille smule om mig selv. Jeg har ADHD. Jeg blev smidt ud af skolen i 6. klasse. På handelsskolen kom jeg op i fuld pensum, fordi jeg havde mere end 35% fravær. Og så dumpede jeg matematik. Og så driver jeg i dag en regnskabsvirksomhed med mere end 400 kunder, over 30 ansatte og et kontor i Dubai. Det giver ikke helt mening, vel? Nej, det synes jeg heller ikke. Så det her, det er historien om, hvordan jeg blev digital nomade, hvordan jeg startede et digitalregnskab, og hvordan jeg kom til at leve præcis det liv, som jeg lever i dag. Jeg er vokset op i en lille by op i Nordjylland, der hedder Ålestrup. Jeg havde en meget normal familie, og endte med at bo der fra jeg var 2 år til jeg var 18-19 år. Men jeg var ikke et helt normalt barn, der bare gled stille igennem systemet. Jeg havde ADHD og ekstremt meget energi. Jeg havde svært ved at sidde stille i timerne, og var nok også lidt forstyrrende over for mine klassekammerater. Og på et tidspunkt, der bliver det bare for meget for skolen. I 6. klasse endte jeg med at blive smidt ud af skolen, hvorefter jeg kom på Sankt Mikkelskolen i Viborg, som er en skole specielt for ADHD-børn. Eller det var det i hvert fald på daværende tidspunkt. Og det er egentlig en underlig følelse, det der med som 12-årig lige pludselig at få at vide af verden, at du passer ikke ind i de kasser, vi har her. Du skal over i en anden kasse nu. Sådan en følelse af, at man ikke helt ved, hvad man skal gøre med mig. Jeg havde meget svært ved at forstå det dengang, men forstår det 100% nu. Jeg var ikke et problembarn, men var bare en dreng med lidt for meget energi til de rammer, som der er sat op i det helt normale system. I 9. klasse, der var jeg så heldig at komme tilbage til realskolen i Ålestrup. Det var tilbage til de gode gamle venner, men jeg havde også lært noget, kunne jeg mærke. Jeg kom nok aldrig nogensinde til at passe ind i de rammer, som alle de andre passede ind i. Og den erkendelse, den har egentlig fulgt mig hele vejen lige siden. Efter 10. klasse endte jeg med at gå på handelsskolen, og den eneste grund til, at jeg gjorde det var fordi en af mine bedste venner på daværende tidspunkt, Thomas, han gerne ville på handelsskolen. Det var 3 sjove år, hvor jeg især husker, at festkulturen den slog ind. Jeg gider ikke at sidde her og finde på undskyldninger. Jeg var en festpapegøje. Jeg gik i byen hver eneste weekend, og efter kort tid, så fik jeg også job på Crazy Daisy, hvor jeg endte med at arbejde i 6-7 år, både som afrydder og som bartender. Jeg elskede alt ved det. Jeg elskede tempoet, jeg elskede energien, jeg elskede kollegaerne, menneskene, festscenen, det hele. Det var lige noget for mig. Problemet, det var bare, at det endte med at fylde alt for mig. Jeg gik i byen eller var på arbejde torsdag, fredag og lørdag, og når jeg var på arbejde, så var jeg også fuld. Første år af handelsskolen, der resulterede det i 25% fravær. Andet år 22, og tredje år var jeg helt op over 35% i fravær. Det betød, at jeg på både første og tredje år kom op i fuld pensum, og så dumpede jeg blandt andet i matematik. Det er jo en ret sjov detalje, at ham, der dumpede i matematik, i dag driver en regnskabsvirksomhed med mere end 800.000 i månedlige abonnementsindtægter. Men dengang der var det bare endnu et bevis på, at de traditionelle veje, de simpelthen bare ikke var lavet til mig. Men jeg fik heldigvis også hurtigt en forståelse for, at bare fordi jeg ikke passede ind i det system, så betyder det ikke, at der var noget galt med mig, eller at jeg ikke var god nok. Det betød bare, at systemet ikke passede til mig. Da jeg var færdig med handelsskolen, der fik jeg mit første salgsjob. Det var et telefonsælgerjob i Aalborg, hvor jeg skulle sælge Falck-abonnementer. Det var ikke vanvittigt sexet, men for mig, der var det et kæmpe vendepunkt. Fordi det her, det var første gang, hvor min energi, det var en fordel for mig. Når alle kollegaerne de blev trætte, så havde jeg stadig masser af energi at give af. Jeg havde nemt ved at tale med mennesker. Jeg havde nemt ved at holde tempoet og nemt ved at tåle presset. Det var nemlig præcis det, der gjorde, at jeg uge efter uge lå nummer 1 på salgslister. Jeg var sgu god til det, og lige pludselig så havde jeg også en leder, som godt kunne tænke sig at arbejde videre med mig og udvikle på mig. Det var en helt ny følelse for mig, at der faktisk var en lederskikkelse, som interesserede sig for mig. Efter at arbejde sammen med ham i et års tid, så valgte jeg at skifte over til konkurrenten, Just Telemarketing, hvor jeg skulle sælge de gule sider. Her dominerede jeg også hurtigt salgslisterne, og efter et års tid der, så endte jeg med at tage en beslutning, der skulle ændre resten af mit liv. Jeg tog nemlig til Schweiz, hvor jeg endte med at arbejde 4 år med salg af investerings- og finansieringsprodukter til det danske marked. Og det var egentlig ikke så meget jobbet, der ændrede mig. Det var mere det at komme væk, der gjorde noget for mig. Det at opleve noget andet og se, at verden er langt større end bare lille Ålestrup, hvor jeg kom fra. Det plantede noget i mig. Jeg vidste det bare ikke endnu. Efter 4 år, da tiden var kommet til at vende hjem igen, der havde jeg egentlig det hele på plads. Jeg havde fået et nyt job, og jeg havde fået lov til at bo hjemme hos min mor igen. Og jeg husker det som om, at det var en onsdag, jeg flyttede til Danmark. Og jeg havde aftalt med den nye arbejdsgiver, at jeg skulle starte på arbejde næste mandag. Jeg nåede at bo i Ålestrup i præcis 2 dage, og fredag i den uge, jeg kom hjem, der ringede jeg til min kommende chef og sagde, at de ikke skulle få ind og se mig på mandag. Jeg havde nemlig i stedet besluttet mig for at flytte til København. Nordjylland var simpelthen blevet for lille og kedelig for mig. Jeg fik lov til at sove på min kusines sofa i Rødovre i et par måneder, mens jeg søgte job i København.
Og efter et par måneder, der fik jeg job hos det, der hedder AM Sales & Marketing. Det var også her, jeg mødte Mike, som i dag er investor i Digital og bestyrelsesformand. Jeg skulle være leder-trainee, og det skulle være første gang, jeg skulle trænes op til at have ansvar for andre mennesker. Og det gik stærkt. Efter 3 måneder, så var jeg selv chef for hele Københavnskontoret, og jeg havde også til tider ansvar for hele Region Sjælland. Og for første gang i mit liv, så var jeg ikke kun ansvarlig for mine egne resultater, men jeg var lige pludselig også ansvarlig for, at andre mennesker lykkes under mig. Og det var noget helt nyt for mig, og det ændrede noget fundamentalt i mig. For der er kæmpe forskel på kun at have ansvaret for sin egen succes, og det at have ansvar for, at andre mennesker lykkes. Når man begynder at lede, er man nødt til at tænke i systemer, i kultur, i rammer. Hvordan skaber man overhovedet et miljø, hvor andre kan performe under en? Det var også for mig et kæmpe ansvar. For mig så er nogle af de største succeser, jeg har, det er nogle af de mennesker, jeg fik til at lykkes under mig i AM Sales & Marketing. Mange af de ansatte, jeg arbejdede med, det var lidt nogle håbløse tilfælde, der måske ikke rigtig havde noget salgserfaring fra tidligere. Det at se dem begynde at vælge livet og karrieren til sammen med mig, det var virkelig fedt. Det var også en af mine første rigtig store gennembrud i min karriere. Ikke økonomisk, men personligt. Fordi det var her, jeg fandt ud af, at jeg ikke bare kan sælge, men jeg faktisk kan bygge ting. Jeg endte med at være i virksomheden i 7-8 år. Og det var nogle år, hvor jeg virkelig fandt ud af, hvad jeg er god til. Jeg er rigtig god til at skabe en kultur og få mennesker til at lykkes. Jeg er virkelig god til at forstå mennesker, bygge teams og skabe noget, som folk de har lyst til at være fælles om. Derefter så gik jeg videre til en konkurrent. Jeg gik over til en virksomhed, der hedder Sales Partners. Vi startede med 0 medarbejdere, da jeg startede virksomheden, og da jeg sluttede, så var vi 70. Det var igen den der følelse af at tage noget fra ingenting og lige pludselig gøre det til noget helt stort. I 2019 var mig og Daniela i Budapest sammen, hvor vi prøvede virtual reality for første gang. Og jeg kan huske, at jeg var fuldstændig blown away over teknologien. Det her med at tage nogle briller på, og så føle, at man er et helt andet sted, end man var, synes jeg var fuldstændig surrealistisk. Og så slog det mig, hvad hvis ejendomsmæglere kunne bruge den her teknologi til at lave fremvisninger af potentielle boliger? Eller hvis de for eksempel kunne vise ombygninger i virtual reality, som hvis man for eksempel lægger 2 værelser sammen eller skifter køkken. Problemet var bare, at jeg ikke anede noget som helst om noget af det. Jeg havde aldrig nogensinde holdt et professionelt kamera i hånden. Jeg havde aldrig nogensinde skrevet en linje kode. Jeg havde ikke arbejdet med ejendomsmæglere tidligere, og vidste ikke noget om virtual reality. Og det her, det var altså før AI kom til. Så det var ikke så nemt at finde informationerne, som det var i dag, eller lige lave en hurtig app. Så jeg startede fra 0. Jeg lærte at tage 360-graders billeder. Jeg lærte at arbejde med virtual reality. Jeg lærte at sælge et produkt, som ingen nogensinde havde hørt om, og jeg elskede hvert eneste sekund af det. Det her, det var første gang, jeg sådan virkelig mærkede den der rene iværksætterfølelse. Den her følelse af at gå i gang med noget, man ikke aner noget som helst om, men bare vide, jeg skal nok komme i mål, jeg skal nok finde ud af det på et eller andet tidspunkt, hvis bare jeg giver den nok gas. Der gik heller ikke så lang tid, før jeg fik en investor ombord, og endte faktisk også med at sælge mine anparter af virksomheden til ham. Det var ikke noget, jeg blev rig af, det skal jeg være helt ærlig at sige. Jeg havde tjent langt flere penge ved at blive mit daværende job, men det, jeg havde lært undervejs, det var fuldstændig uvurderligt for mig. For Fatamo lærte mig, man behøver ikke at have ekspertise i alt. Det vigtigste, det er, at man har en ekstrem vilje til at lære, så skal man nok finde ud af det. Dagen efter jeg solgte mine anparter i Fatamo, der fik jeg et job som CSO i fintech-virksomheden Eat My Bill. Det var et godt job i en god virksomhed med en ganske fin løn. Det, som de fleste sikkert leder efter. Men for mig kunne jeg bare mærke, at det her, det var forkert. Jeg havde ikke lyst til at sidde som lønmodtager igen. Det var ikke, fordi jobbet det var dårligt, men fordi jeg begyndte at stille mig selv en masse spørgsmål, som man, når man først har stillet dem, ikke kan vende tilbage fra. Det var nogle spørgsmål som, er jeg virkelig lykkelig i det, jeg laver på nuværende tidspunkt? Er det her virkelig det, jeg gerne vil? Eller er der måske en anden vej for mig? Samtidig husker jeg, at jeg begyndte at se en masse mennesker på sociale medier, der levede deres liv anderledes end den klassiske 9-17. Folk, der arbejdede 100% remote, eller folk, der havde bygget sit eget, eller folk, der bare levede deres liv på en anden præmis. Og så fik jeg den her følelse, som de fleste nok kender fra et eller andet i deres liv med, hvis de kan, hvorfor skulle jeg så ikke også kunne gøre det? Daniela og jeg, vi begyndte at have en masse snakke. Ikke om business, men om livet generelt set. Hvad er det egentlig, vi gerne vil have ud af vores tilværelse? Hvornår er det, vi er gladest? Og hvad gør os aller mest lykkelige indeni? Og vi var enige om, at når vi var gladest, det var, når vi var ude og opleve, når vi var på en form for eventyr. Om det var en ny restaurant, en ny by, nye mennesker, eller hvad det var, vi oplevede. Men lige snart dagene ikke føltes som et hamsterhjul, men som eventyr i stedet for. Det var ligesom der, hvor vi var mest lykkelige. Og så slog det os, at hvis vi på daværende tidspunkt begge to var i et fuldtidsjob, hvor vi havde da 6 ugers ferie om året. Men når man trækker jul og familiebesøg til Jylland fra, og hvad man ellers har i løbet af året, så var der måske reelt set 2-3 uger om året, hvor vi kunne tage ud og rejse og opleve, som vi ellers elskede. Og hvis man kun kan gøre det 2 uger om året, så må der per definition også være 50 uger om året, hvor man gør det stik modsatte af, hvad man egentlig gerne vil.
Og det var vi enige om, at det var vi nødt til at lave om på. Vi var nødt til at forvente den om, så vi havde 50 uger om året med det, vi gerne ville, og maksimum 2 uger om året med ting, vi egentlig ikke gad. Så vi tog en beslutning. Vi var enige om, at vi skulle afsted. Det værste, der kunne ske, det var, at vi kom retur om 3 måneder og fandt ud af, at det var slet ikke noget for os. Og så var vi forhåbentlig gladere for det, vi havde i forvejen. Men vigtigst af alt, så ville vi slippe for resten af vores liv og stille os selv spørgsmålet. Hvad hvis vi havde gjort det? Hvad hvis vi havde taget springet? Hvad hvis vi havde prøvet lykken og set, om det var noget for os? Kunne det reelt set have ændret noget? Første destination, det blev Thailand. Og det var ikke, fordi vi havde en drøm om at komme til Thailand, men fordi vi ikke havde råd til andet. Vi havde besluttet os for, at det første sted, vi skulle bo, godt måtte være lidt lækkert. Vi havde aldrig nogensinde været uden for Europa før. Udover på en lille tur til Egypten, på sådan en dykkerferie, hvor vi var på et resort hele tiden. Så det var ikke meget erfaring, vi havde uden for de vante rammer. Og selvfølgelig endte vi også med at fuck det op. Da vi ankommer til Thailand, åbner jeg en e-mail, og jeg kan se, at vores hotel det er blevet annulleret. Jeg har glemt at tage højde for, at der er tidsforskel fra Danmark til Thailand, og at flyturen tog lidt over 12 timer. Det betyder, at jeg havde booket billet til dagen før, og da vi ikke var dukket op til vores reservation, havde hotellet valgt at annullere vores booking. Heldigvis fik jeg ringet til hotellet, og efter mange ganges undskyld, valgte de at give vores booking tilbage, så vi kunne komme ind på hotellet. Vi har mistet en af de dyre dage, vi havde booket, men det gik nok. Nu havde vi jo et sted at bo. Mens vi var i Thailand, begyndte vi at have en masse snakker om, hvad vi så egentlig skulle lave. Vi havde jo ikke en særlig stor opsparing, og vi havde ikke mulighed for at rejse rundt for evigt uden at tjene penge. Men i stedet for at stille os selv det klassiske spørgsmål med, hvad vi kan finde ud af, så prøvede vi at vende tallerkenen om i stedet for at sige, nu er vi her. Hvad kan vi egentlig lave, der passer ind i de rammer i stedet for? Så vi lavede en lang liste med potentielle virksomheder, og så begyndte vi egentlig ud fra de kriterier, vi havde på daværende tidspunkt, at krydse en masse muligheder af. Vi var for eksempel enige om, at vi ville have en maks arbejdsbyrde på 3 timer om dagen. Ikke fordi vi ikke gad at arbejde mere, men fordi vi ikke ville være tvunget til at arbejde mere, hvis vi bare skulle holde tingene ved lige. Vi var også enige om, at vi ikke skulle være i Danmark, at der var noget med tidsforskel osv. osv. Så vi begyndte stille og roligt at krydse mulighederne af. En webshop, det kunne godt blive besværligt, fordi vi skulle have en fysisk varelager. Konsulentforretningen kunne godt være vanskelig, fordi vi var nødt til at være på job samtidig med vores kunder, og så er der også noget kontinuerligt salg i det. Vi var enige om, at vi gerne ville have en abonnementsforretning, og til sidst der stod vi tilbage med muligheden for at starte en regnskabsvirksomhed. Jeg havde jo prøvet at sidde på den anden side af bordet, så jeg kendte en lille smule til det. Og jeg kan faktisk huske, at da jeg skulle have en investor med ombord, at branchen var ekstremt ugennemsigtig. Jeg henvendte mig til 3 forskellige revisorer for at få lavet en kapitalforhøjelse i mit selskab, og priserne de varierede fra 18 til 70.000 kroner for præcis det samme stykke arbejde. Det virkede som om, de bare satte prisen ud fra, hvad de følte, at de kunne tage fra mig, og ikke hvad de rent faktisk skulle lave. Så der måtte være et hul i markedet her, for at gøre det en lille smule mere gennemsigtigt. Derfor besluttede jeg mig også meget hurtigt for, at Digital, det skulle være en abonnementsforretning. Kunderne, de skulle vide præcis, hvad de skulle betale hver eneste måned, og der skulle ikke komme nogen overraskende regninger. For det var det, jeg selv havde stået med, som jeg ikke synes var særlig fedt. Derudover synes jeg, at kommunikationen den var dårlig, og servicen den var middelmådig. Og det var her, det slog mig. Jeg kan noget, de ikke kan. Jeg er god til kommunikation. Jeg er god til at yde service, og jeg kan også lave et rimelig simpelt produkt. Og der er ingen tvivl om, at de klassiske regnskabshuse, de er rigtig dygtige fagligt, men de er ikke særlig gode til salg, og ikke særlig gode til kundekommunikation, og ikke særlig gode til kunderejsen. Og her vidste jeg, at vi kunne gøre noget, som var bedre end det, der blev leveret i dag fra dem. Så visionen i starten var faktisk meget lille. Det skulle bare være mig og Daniela. Vi skulle rejse rundt på tomandshånd. Vi skulle have mulighed for at sidde på en strand nede i Thailand med en kokosnød i hånden. Det var ikke en vision, at vi skulle have 30 medarbejdere eller et kontor i Dubai, eller at vi skulle lave vores egen softwares. Der var kun en vision om frihed for os. Og så er der en person, jeg skylder at tale en lille smule om i det her, det er jo Daniela. Daniela er min hustru og COO i Digital. Hun har været med fra dag 1, og hun har lært mig sindssygt mange ting, som jeg ikke ville have lært alene. Hun har lært mig, at det er vigtigt at passe på mig selv. Det lyder måske basalt, men når man er en person som mig, der har en tendens til at køre i højeste gear hele tiden, så er det faktisk ret vigtigt at lære at trække stikket en gang imellem og slappe lidt af. Og passe på sig selv, både fysisk og psykisk. Hun har også lært mig at slappe af. I starten troede jeg aldrig nogensinde, at jeg skulle kunne holde Maldiverne ud. Og det mener jeg faktisk helt alvorligt. Det er ikke andet end sand, sol og vand. Der er 0 input, så internettet virker nærmest ikke engang. For mig virkede det som et helt hæsligt sted. Men jeg har faktisk begyndt at godt kunne lide at være steder som det, hvor man virkelig har mulighed for at trække stikket og slappe helt. Ofte så er det også der, jeg får nogle af mine mest kreative idéer. Og så er det allervigtigste, hun har lært mig, at når vi er sammen, så kan vi klare alt. Og som jeg også sagde til hende i min bryllupstale, så har rejsen lært mig en meget vigtig ting. Den har lært mig, at hjem det ikke er en fysisk lokation mere, men det er ved siden af hende. I september 2023 blev vi gift i Spanien, sammen med 35 af vores nærmeste venner og familie.
Og det var også her, vi sagde til hinanden, at nu giver vi Digital alt og ser, om tingene de brister, eller om de bærer. Vi lejede en bolig i 3 måneder i Spanien og gav den alt, hvad vi havde. Og efter kort tid var vi oppe at have 30 kunder, hvilket var nok til at supportere vores livsstil og betale en lille løn, som faktisk var god nok til, at vi kunne fortsætte med at rejse, som vi gjorde på daværende tidspunkt. Og fordi vi primært var i Asien, havde vi heller ikke brug for særlig meget. I starten af 2024 fordoblede vores omsætning. Vi var på det tidspunkt i Sri Lanka. Det var her, dialogen med Mike for alvor tog fart. Han trådte ind som investor i februar, og allerede i april måned havde vi vores kontor op at køre i Dubai. Og der skiftede alt karakter for os. Det var ikke længere bare mig og Daniela. Nu havde vi lige pludselig kollegaer, vi havde en struktur, vi havde nogle medarbejdere, vi havde nogle forpligtelser, både over for os selv, men også over for medarbejdere og over for kunderne, som vi ikke havde haft tidligere. I august 2024 kom Rasmus med som CTO, hvilket også blev starten på, at vi begyndte at bygge vores egen softwareløsning. Det, der er sket på den front de sidste par år, har været fuldstændig sindssygt at være en del af. Og i december 2025 lancerede vi vores helt eget CRM-system, og i februar 2026 lancerede vi vores eget ticketsystem med AI-genererede svar, baseret på fuld kundehistorik. Samme måned startede vi Digital Academy, hvor vi nu uddanner vores helt egen bogholder fra bunden af, fordi vi har lært, at det er nemmere at tillære folk kompetencer, end at tillære dem grundholdning. Derudover arbejder vi også på en 3-4 forskellige andre softwareløsninger, som kommer til at blive lanceret inden for de næste par måneder. Når jeg siger det her ting højt, så er det fuldstændig surrealistisk at tænke på, hvordan det hele det har udviklet sig. Det, der bare startede med at være en drøm om mig og Daniela på en strand i Thailand, det har udviklet sig til at være en stor virksomhed med plus 400 kunder, 800.000 i månedlig abonnementsomsætning. Vi har 30 ansatte, vi har kontor i Dubai, vi har kunder hele vejen fra Grønland til Dubai, og vi har medarbejdere i 7 forskellige tidszoner. Og den oprindelige vision var altså bare, at vi skulle kunne nøjes med at arbejde 15 timer om ugen. Det kan jeg godt afsløre, at det gør vi ikke kun. Og så vil jeg være helt ærlig omkring en ting. Det, der driver mig i dag, det er bestemt ikke regnskab, bogføring eller noget omkring det. Det, der driver mig i dag, det er nemlig det her med at skabe en global virksomhed. Det handler om at give folk, der har de samme drømme, som jeg havde på daværende tidspunkt, muligheden for at udleve dem. Også selvom de ikke er de store iværksættere. Så det vi virkelig gerne vil i dag, det er at tage folk enten fra Danmark og flytte dem til udlandet, hvis de har en drøm om at komme ud og opleve verden og gøre tingene anderledes. Vi har også medarbejdere, der bare gerne vil arbejde hjemme fra deres lejlighed i Randers, måske fordi de har småbørn og godt kunne tænke sig at bruge mere tid sammen med dem. Vi har folk på Filippinerne, der godt kan lide den samme livsstil som os, og folk, der sidder i Sydspanien og Dubai. Alle sammen med forskellige behov og forskellige livssituationer, men alle sammen med det til fælles, at de ikke passer ind i de vante kasser, præcis som mig selv. Det eneste, jeg er fastlåst på, det er, at Digital det skal være en global virksomhed, hvor vi er 100% remote. Og så er jeg fastlåst på, at det hele handler om i sidste ende, det er frihed. Det er friheden til at gøre, som man har lyst til, når man har lyst til det. Friheden til at bevæge sig derhen, hvor man har lyst til, og arbejde, når man har lyst til. Så længe vi faktisk leverer et produkt til vores kunder, som hjælper dem. I rigtig mange tilfælde hjælper det dem også med at opnå en form for frihed. Det kan være friheden til at drive deres egen virksomhed på deres egne præmisser, uden at tænke på økonomifunktionen hver eneste dag. For mig er produktet sekundært, det er missionen, der er det absolut centrale. Så det her, det var historien. En dreng fra Ålestrup, der blev smidt ud af 6. klasse, fordi han havde for meget krudt i røven. Dumpede matematik, fordi han festede for meget. Solgte falk over telefonen, tog til Schweiz, kom hjem igen, lærte at lede. Startede en virtual reality virksomhed uden at vide noget om VR. Solgte den, blev træt af 9 til 17, og som sammen med sin hustru tog en beslutning om at gøre livet anderledes. I dag er det over 30 medarbejdere, 400 kunder, det er kontor i Dubai, eget CRM og ticketsystem, eget academy, bogføringsapp under udvikling, kunder på Grønland og et liv, der udspiller sig over hele verden. Men nu skal næste kapitel til i gang, når der til august kommer en 3. rejsemarker. Men det startede ikke med en plan, og det startede ikke med, at vi vidste, hvad vi lavede. Det startede ikke med en stor opsparing eller de rigtige kontakter. Det startede bare med en følelse af, at der må være en anden måde at gøre det her på. Og hvis du sidder og ser det her og har den samme følelse af, at der må være en anden måde at gøre tingene på, så vil jeg sige det her til dig. Du behøver sikkert have alle svarene. Du behøver sikkert vide, hvad næste skridt er. Det eneste, du behøver, det er at stille dig selv spørgsmålet. Lever jeg virkelig på den måde, jeg drømmer om? Og hvis svaret ikke er et rungende ja, så skylder du dig selv at tage det alvorligt. Det var det, vi gjorde, og se, hvor det har bragt os. Tak fordi du så med. Det her, det er ikke afslutningen, det var kun begyndelsen på kanalen. Og hvis du vil følge med i resten, hverdagen, rejsen, måden vi bygger på, og alle de ting, du normalt ikke ser udefra, så abonner på kanalen her. Der kommer meget mere, og fremover vil du kunne følge vores rejse helt tæt på, og se, hvordan vi bygger en global virksomhed med frihed som første prioritet. Arrivederci.